Hej, jeg hedder Magnus, og jeg går på F-skolen for scenekunst. Og i de her par uger, der går vi og laver sceneproduktion, vores tredje sceneproduktion. Og vi er lige nået til det stadie, hvor vi skal se hinandens sceneproduktioner. Og vi skal til at se films sceneproduktion. Og under normale omstændigheder, hvis det ikke havde været corona, så skulle vi jo have vist dem foran en stor publikum, og forældrene var kommet og set det. Men nu er det jo corona, og så gør vi det, at vi livestreamer forestillingerne for alle forældrene og andre, der gerne vil se. Og så kan eleverne komme og se hinandens forestillinger. Og vi skal ind og se filmens forestilling, som sagt, her i dag, og det glæder vi os rigtig meget til at se. Og den hedder Afstand, så det bliver jo meget spændende at se, hvad det handler om. More than a million confirmed cases. The country with the most cases continues to be the U.S. More than 200,000 people.
Jeg kan godt høre dig. Ved du, hvad det her problem er? Jeg ved i hvert fald bare, at det er udenfor. Og hvor har du fået den her information fra, at det er udenfor? Jamen, far han gik udenfor, og han er ikke kommet tilbage nu i hvert fald. Du, vi ved bare, at far er gået udenfor? Ja. Okay, ja. Bitter, undskyld, men jeg kunne simpelthen ikke lade være med at overhøre samtale, og jeg er ret sikker på, at jeg ved, hvad det er, der er problemet. Hvad tror du så, det her problem er lige nu? Jamen, jeg havde læst det. Det var sådan en software-opdatering, der sluger mennesker ind. Det lyder voldsomt. Ja. Jeg læste det på sådan et Facebook-opslag, der er en, der skrev det. Det er sådan en stor sort masse med en masse tal og sådan nogle ting. Så lige snart du går udenfor, så bliver du slugt ind af den her masse. Jeg kan ikke udenfor, så... Nej, det er... Altså, hør lige her. Du læste det på en Facebook-page. Folk skriver alt muligt lort, der er ikke passer. Intet af det passer. Altså, jeg tror ikke på, at han vil skrive det, hvis det ikke passede. Det vil da ikke give nogen mening at gøre det. Men det eneste, vi ved, det er, at far han ikke er kommet tilbage endnu. Men. Det første, altså, vi ved godt, at far han er gået mange gange udenfor for at snide sig eller dræsse os, bare for at have det lidt sjovt. Ikke første gang, han gør det. Altså, hvis far han har gjort det igen, så er jeg fandme irriteret. Jeg hader, når han gør det. Det irriterer mig virkelig meget. Jeg bliver helt forvirret over det. At tænke på, at far han sagde til hvert fald til mig, at han gik uden for at sætte master op til et radiosystem. Men vent. Sagde du lige et master til et radiosystem? Ja, altså det er det, han fortalte mig. Men hør her. Jeg hørte, at USA... De er også, at de har radiosystemer op. De har alle de her master til radiosystemer op, fordi de var bange for, at kineserne ville ryge ud af kontrol og tjene for mange penge, så de hele tiden kunne have overvågning på dem. Det er jo fucking sindssygt. Det du er jo ikke. Ja, tror du, derfor far sætter master op? Nej. Jeg læste selv, at de kineserne, der selv satte dem op, og så bare sagde, at det var USA, der gjorde det, så de selv kunne få flere master op og mere overvågning. Altså, det var deres plan for at overtage verden hele tiden, sikkert. Det var vist det, de ville gøre. What? Nej, jeg hørte noget helt andet. Jeg hørte, at kineserne de var samarbejdet faktisk med russerne, hvor de har sådan et stort land og stort område, så de kunne få endnu flere master op i deres land, så de kunne have overvundet hele Europa. Det er helt ude af kontrol. Gutter, det er jo fucking tre lande. Ja, og... tre lande, og hvad skulle det betyde så? Ja, okay. Altså, tænker jeg frem... Tre lande former en fucking trekant. Det er jo fucking Illuminati, det her. Okay. Det er jo sindssygt. Illuminati ødelægger hele verden. Du har jo ikke det her. Jeg går altså nu, det er alt for meget. Det gider jeg ikke. Okay, så går jeg også. Okay, ses.
og hvis det sker, at den bliver lukket i hjem og kommer hjem på foråret. Og det er... Jeg kan godt forstå, at mange er urolige og bekymrede. Mikkel? Kan du godt høre mig, Mikkel? Hallo? Hvad? Har du tændt for din mikrofon? Kan du høre mig? Nå, ups, sorry. Kan du høre mig nu? Kan du høre mig? Ej, jeg kan høre dig nu. Du hakker helt vildt meget. Kan du ikke være sådan, at tage nogle høretelefoner på, fordi jeg kan høre mig selv. Der er virkelig meget ekko. Det er meget frustrerende. Kan du ikke tage nogle høretelefoner på nu, Mikkel? Jo, det kan jeg da godt. Prøv at tale nu. Godt, så kan vi komme i gang. Ja. Hvor begynder vi henne, tænker du? Vil du lave opgaven nu, eller? Ja, det er tanken. Skal vi ikke begynde på den nu? Men først skal du lige have en joke. Seriøst. En joke nu. Vi er virkelig travlt. Vi skal aflevere det her om sådan 2 timer eller sådan noget. Okay. Bare lige det her. Banke på. Hvem der? Hvem? Mikkel, hvem er det? Mikkel? Hvad? Hvem? Hvem? Det er Orla. Hvem? Orla singer. Den forstod jeg virkelig, virkelig ikke. Okay. Nå. Jeg tænker, at hvis du deler det dokument, du har skrevet med mig, så jeg kan se, hvad du har været i gang med indtil videre, så er det lidt nemmere at komme i gang. Jeg har allerede delt mit med dig. Kan du gør det nu så. Jeg kan prøve. Mikkel. Ja. Du er altså kommet til. Du er kommet til at dele din skærm. Jeg kan se alt, hvad du er inde på.
Hvad sagde du? Stop. Hej. Ja, undskyld, jeg lige afbryder, hvad det nu lige er, I er gang med. Men jeg afbryder simpelthen med et pressemøde. Det er nemlig super vigtigt i en krise som denne, at vi har en stærk national frontfigur, som ved, hvad der er bedst for folket. Derfor er det meget vigtigt, I lytter efter. Lad mig teste, om I hører efter. Rejs jer. Kom nu, rejs jer. Alle sammen. Også dig med den blå trøje. Rejs dig op. Dig med den blå trøje. Hvad hedder du? Astrid. Astrid, det her. Det gælder også dig. Vi har nemlig tænkt os at indføre overvågning på alle jeres mobiltelefoner, overvågningskamera på alle offentlige steder, samt private ejendomme, en oversigt over alle de personer, I har været i kontakt med, og hvor I befinder jer i alle døgnets timer. Det er noget, vi indfører, for at sikre, at denne krise kan komme under kontrol igen, så vi gør det her udelukkende for jeres skyld. Undskyld. Ja? Det giver ingen mening. Du skal sige stille. Den her forestilling er allerede så kaotisk og mærkelig, at vi simpelthen har brug for en stærk leder til at lede os i den rigtige retning. Så går det jo helt fra hinanden. Prøv at høre, der er jo intet juridisk belæg for det, som du står og siger. Det giver absolut ingen mening, og du er absolut heller ikke nogen særlig god leder. Og så fjerner vi også lige ytringsfriheden og forsamlingsfriheden med øjeblikkelig tilbagevirkende kraft. Kæft, du dum at høre. Hey! Hey! Jeg med de gule dragter. Vi har en stikker her. En, der ikke ønsker at være en del af fællesskabet. Få hende ud! Få hende så ud! Sådan der. Ja, tag lidt fat. Sådan der. Ud. Sådan der. Det var godt. I bliver nødt til at adlyde ordre. Er der nogen af jer, der ikke gider at acceptere reglerne? Er der det? Hop engang. Ja, det kan I godt gøre bedre. Hop! Gør hun hør! Vi er midt i en global krise. Mange lande har lukket grænserne. Alle mennesker bliver hjemme. De bliver på deres værelser, tør kun gå ud, når det er absolut nødvendigt. Og så får de jo slet ikke nok sol. Hvad kan man gøre ved det? Enkelt. Man kan købe vores smarte små piller. Hver kapsel er sprængfyldt med alt det D-vitamin, du har brug for. Hvis man lider af D-vitaminmangel, bliver man mere træt og udmattet og har ondt i muskler, knogler og led. Det kan fx betyde, at man ikke kan rejse sig fra en stol uden at bruge hænderne, eller man har problemer med at gå op ad trapper. Man får endda ofte depressive tanker og føler sig magtesløs. Hvis du tager vores D-vitaminpiller, så undgår du alt dette. Desuden forbedrer det også dit immunsystem og holder dig rask i denne krise. Køb dem nu og behandle din krop ordentligt. Start din sommer ud med fantastiske tilbud.
Er du også træt af at kede dig alene på værelset? Hos Fiske kan du lige nu få en PlayStation 3037 til 5.999. Og du kan få ansigtsmaske, beskyttelseshandsker og håndsprit til kun 4.999 per styk. Eller vær med en beskyttelsesdragt til 549 kroner. Gå en sikker og lykkelig sommer i møde hos Fiske. Vi har alle lyst til at være tæt på hinanden. Men det kan vi selvfølgelig ikke. Derfor har vi skabt afstandsmåleren. Afstandsmåleren er den perfekte måde til at vide, om du er for tæt eller for langt væk fra en anden person. Afstandsmåleren fortæller nemlig dig med et bip eller en notifikation på din mobil, om du er for tæt på et andet menneske. Afstandsmåleren købes nu for 30.000 kroner. Kan købes nu på App Store og Android. Hmm?
Nej. Mm.